laver du? Jamen, jeg skal da til Scandinavian Boss Hoss Rally. Jamen, lille skat, der er næsten 10 måneder til. Så tror jeg, det er, jeg skal... August. Ej, så tror jeg godt nok, jeg skal tanke den. Du kan låne 1000 kroner. Ja, det bliver jeg nok nødt til. Ja, men så er det jo bare. Det var da længe. Så vil jeg bare sige, at vi glæder os til at se jer den 17. august næste år, altså i 2017. Der går det løs. Vi har lagt det til selen. Vi gør alt, hvad vi kan, for at det skal blive det bedste træf i Skandinavien ever. Det ved jeg godt, vi har været tre andre igennem, men det her, det slår det hele. Og det starter om torsdagen med dem, der kommer, og det gør de alle sammen forhåbentlig. Der bliver en lille køretur torsdag. Fredagens program er, at vi også har en lille køretur ud til Memphis oppe i Randers, hvor vi skal op og have noget godt at spise og se nogle gode ting. Der kommer til at ske mange andre ting også, men det bliver sådan det og tur derud, og vi, om aftenen er der musik, der er live musik. Vi får en fantastisk, der er mange små overraskelser hele vejen igennem. Lørdagen kører vi også ud og laver en tur. Vi kommer blandt andet ud for de Boss Hoss Rally i Lystrup, hvor vi skal se over, jeg tror der er over 100.000 kubik. Og der bliver noget at spise ud. Vi har en bar herude. Det bliver hyggeligt, og så ryger vi tilbage igen, også med nogle overraskelser, og hvor vi skal have en fest, som ingen har haft før. Og vi glæder os til at se jer alle sammen. Det er den 17. august 2017, og kom nu op af stolen alle sammen og kom i gang.